Jeg er i dag taget over til Skjern Musikskole, og det hedder det så ikke mere. Hvad hedder det fra i dag, Abraham? Jamen fra i dag, så er vi officielt kulturskole. Vi har længe arbejdet ud fra en strategi til at blive til en kulturskole, netop fordi, at vi ikke kun er musik i musikskolen. I dag har vi både ballet og billedkunst og drama på som fag i skolen. Så på den måde, så vil vi gerne også have nogle rigtig andre kulturfag ind. Det kan være tegning, det kan være medier, det kan være film. Så på den måde vil vi gerne være en skole, der kan lidt mere end musik. Jamen selvom det så ikke er musikskolen, så spiller det stadig for jer i kulturskolen så? Det gør det. Der vil stadigvæk være musik, og musik er en af vores største fag. Og vi underviser faktisk alle. Den ældste vi har i musikskolen, hun er 84. Så det er ikke kun for børn i musikskolen, det er faktisk også for voksne. Det er en sjov skole for alle, står der på den trailer, du lige står af. Lige præcis. Og det mener du? Det er ikke bare for folk med klaver? Overhovedet ikke. Vi underviser i så mange forskellige instrumenter, og har man lyst til at spille på et instrument, som vi ikke har, så finder vi en lærer til at undervise i det. Så det er ikke kun klaver og guitar, som er vores to store fag. Vi har rigtig mange andre fag også. Nu hedder det Kulturskolen Ringkøbing Skjern, og det er fordi, det er to steder. Det er det jo. Altså, da vi startede i 2000, eller musikskolen blev dannet i 2007 i kommunesammenlægningen, der valgte man at have her i Skjern den ene skole, og så i Ringkøbing den anden. Og vi ligger så her i Skjern ved Kulturcentret, og så ligger vi i Ringkøbing ved Ringkøbing Skole. Hvis vi nu har nogle børn, der gerne vil være med i kulturskolen, men selv gerne vil som voksen, hvad koster sådan at være med i et år? Jamen det er sådan lidt forskelligt, hvad man vælger på det. Inde på vores hjemmeside, der finder man priserne på det. Men vi har faktisk været så heldige i år, at kulturudvalget har synes, at vi laver en rabat. Så i år er der faktisk 15% rabat på prisen. Så det er en god grund til at komme i kulturskolen og få et fag, der passer dig.